ikke noget bag mig. Og det ser meget sygt ud her. Tag et billede af mig, bror. Vi kan have et billede her. Nej, det går nok ikke. Hvordan sætter jeg lyd på kameraet? Lyd fra. Det kom der da ikke noget lyd af det der. Ej, nu har jeg taget her mange billeder. Der kommer ikke noget med lyd fra. Lydstyring. Jeg er så øgt af min krop. Ja, det er også.